Vi skal lave et eksperiment her med Mathias. Vi skal blande de her to sammen her. Noget dejligt kaffebløde her. Und Pizzatopping. Okay, faktisk klart. Ja da. Og det er ulækkert. Og så rører vi lidt rundt her. Og det skal Mathias og har 2 pakker Oreos her. Og han skal så tage en kiks og dyppe det ned i den her. Og den skal være meget på. Og så skal han så æde 2 pakker, jeg vil sige 8 kiks på hvor lang tid det nu end tager. Vi satser på, at det bliver under 2 minutter. 3, 2, 1, go! Ja. Så starter simpelthen med at dreje. Så slikker man. Tager man sådan igen. Støver den godt. Og så er det bare det på sig. Så det er dårligt i. Der er en drikspand der, hvis det er. Det er godt lækkert. Det er pisse ulækkert. Juice. Det kunne vi lige stille igen. Ikke for meget, så bliver den sådan helt sur i det. Så var det lige af. Så en fin bid. Jeg synes den faktisk kun i. Smagen meget fin. Ja, nu er 5 tilbage. Piece of cake. Starter med at dreje. Jeg ved godt, du kommer til at æde den der, ikke? Ja, det gør jeg. Dropper lidt. Det er lækkert. Brækspanden. Du skal ikke gå kun, hvis du kaster op. Hvis du spiller det ud, så får du bare en ny kiks. Der er altså en brækspand nu at gøre. Herregud. Ej, gud for helvede. Faktisk, Conny. Slug det. Syng det. Ja, det er meget nemt. Det kan jeg bare sige. Nu begynder jeg at få helt svede. Ja. Jeg får helt udslip på fingrene, så langt er det. Jeg hader det her. Jeg ved at dykke den her. Nej, jeg så det godt. Okay. Ja. Det er faktisk 7% kakao på, hvad det hører. Okay. Ja. 7% de kan igen godt. Fy for helvede.
Der er 9% fedt i fløden. Ej, for mig løgn. Det er jo det smag, eller? 9 gram fedt ud af 10 gram. Den er helt stærk noget. Ej, det er fandme lækkert. Og det er den sidste. Det bliver sådan helt dejligt blød. Jeg tror, du har det i håret på, helt ærligt. Du får det snart i håret, du forstår, hvad det gør. Hvad fy for helvede. Tænk på det sådan Nutella eller sådan noget. Jeg spiser kraftigt meget lort igen, jeg ikke. Det er for mega løgn. Det er for mig synd for min tunge, det her. Se den her. Sidste, kom så. You can do it. Det er sådan helt dejligt varmt. Ind i munden med det. Jeg skal lige binde på. Og så helt masse ryger af. Kom nu bare på helvede. Sådan fornuft min bare røv. Fy for helvede. Kom så, det er den sidste. Jeg så ved ikke. Er det hårdt? Færdig. Er det færdigt? Ja. 2 minutter. Hvad? 8 minutter. Minus.